Apartheidlovene, der med magt adskilte folk efter hudfarve i mere end 80 år, er godt nok afskaffet, men mange oplever stadig, at de systematisk bliver holdt udenfor, fordi de ser anderledes ud. Heller ikke i Danmark er vi fri for at blive adskilt. Vi har ingen racistiske love, der adskiller os med magt, men vi har en offentlig debat, der konstant deler folk op i dansk og ikke dansk. For at være med skal man både tale dansk og tænke dansk og spise dansk og blive dansk. Vi passer ikke alle ind i danskheden. Enten fordi vi ikke får lov, eller fordi vi ikke har lyst. Det er sådan set underordnet. Vi er nemlig fælles om at mene, at danskhed ikke har nogen gyldighed for os. Vores fællesskab ligger ikke i danskhed. Vores fællesskab er ikke dansk. Det er udansk. Værdier som demokrati, respekt og antiracisme er ikke danske. Det er grænseløse værdier, som ingen kan tage patent på. Derfor markerer vi FN's antiracismedag fredag den 21. marts ved at kalde os udanske. Vi håber, at du vil være med. Køb Operation Dagsværks uddansk t-shirt og støt kampen mod racisme og diskrimination. Bestil den på od.dk, hvor du også kan få gratis tatoveringer og læse mere om den antiracistiske kamp.